God aften og velkommen tilbage. I dag har vi fået Veronica i studiet, som er en af de mange danskere, som har klaustrofobi. Klaustrofobi er, når man har angst for at være i et lukket rum eller andre steder med meget lidt plads. Når man har klaustrofobi, så kan man i det hele taget ikke lide at være i små rum. Klaustrofobi er ekstra slemt. I små rum uden vinduer, lukkede døre, elevator og tog og fly, og i biler og overfyldte busser og teatre. Jeg er lukket ind i små rum, føles det som om, at moren kommer tættere og tættere på mig, og jeg bliver grebet af dødsangst. Jeg er bange for, at der sker et eller andet, der gør, at jeg ikke kan komme ud igen, og så gør jeg helt vildt råber og skriger, og gør alt, hvad jeg kan for at komme ud. Jeg troede ikke, det var så slemt at klaustrofobi. Men hvordan har det så, når du får det klaustrofobisk? Jeg kan begynde at svede, ryste og blive hjertebanken. Jeg kan få svært ved at trække vejret, så derfor prøver jeg at gå små. Jeg går i panik, begynder at råbe og skrige og gøre alt, hvad jeg kan for at komme ud af situationen. Jeg går så vidt muligt fester, koncerter og andre begivenheder, hvor der er mange mennesker samlet. Jeg kan godt føle, som om jeg er ved at blive skør eller dø. Det er dramatisk. Hvad gør du så, når du f.eks. skal ud og rejse? Det er at blive tvunget til at sidde fastspændt mellem fremmede mennesker omkring mig. Gør hele rejsen til et varme. Behandling noget af din klaustrofobi? Ja, jeg skal til psykoterapi, som viser, at jeg er rigtig effektiv. For et klaustrofobisk anfald, hvad gør du så for at dæmpe det? Jeg prøver at slappe af, selvom det kan være svært i sådan en situation. Få mit åndedræt under kontrol og få min puls til at falde. Det hjælper for det meste. Tak til Veronica, som gad at fortælle om klaustrofobi.